Hvor mange dansklærer uddanner du om året? Fordi nu ved jeg, at det er blevet sådan, at du simpelthen uddanner dine egne soldater, der bliver sendt ud og bruger systemet. Jamen det er rigtigt. Systemet. Jeg skal lige have hjælp af, Hasse her. Hvad siger du, Hasse? Det er nogle 100 stykker om året. Nogle 100 stykker om året? Ja. Og jeg ved, det er sågar blevet sådan i nogle kommuner, at de skal have taget dit alkalærkursus for at kunne undervise i dansk. Er det forstået rigtigt? Ja, men det er Hasse. Du, jeg skal lige have spørgsmålet ind til. At man skal have alkalæreruddannelsen for at kunne undervise i dansk i kommunen? Altså, der er nogle kommuner, der går all in på det her nu. Og der vil de have dem uddannet hele vejen igennem i indskolingen. Så det er børnehavepædagogerne, det er første klasse og anden klasses lærerne og læsevejledere, som kommer på uddannelsen. Vi har nogle kommuner, hvor de har haft over 100 uddannede. Okay. I en kommune, måske fordelt på 18-20 skoler, for eksempel. Du er nogle specialafdelinger. Så det er sådan, nogenlunde niveauet der. Ikke? Er de så selv kommet til jer, eller er det noget, hvor I har kontaktet kommunerne? De er kommet på baggrund af, at dels har der været noget privat undervisning i området, som har skabt nogle resultater så meget, så det har, der er nogle skoler, der så har taget det til sig, fordi de har haft nogle børn, som et eller andet sted har været sat af, men så er kommet tilbage på niveau i klassen. Og så er de skoler så gået mere ind i det og har lavet nogle enormt store resultater, som har givet genlyd i kommunen, og så kommer kommunen til os. Okay, det er jo meget spændende. Ja, det eksploderer i øjeblikket. Jamen det er jo det, vi kan altså, vi har uddannet på noget tidspunkt 5 hele kommuner, og vi har det 10 næste på vej. Så det er sådan nogenlunde, hvor vi er status. Ja. Juhu! Yes, ja. Må man nok sige. så har vi et spørgsmål, som børn har spurgt om. Det er, hvorfor tegner du ikke selv dine tegninger? Ja, det er også for dårligt. Ja, når nu du kan alt andet, hvorfor gør du så ikke? Ja, når nu har lavet selve systemet og musikken, og så, så er det også for dårligt, at jeg kan tegne. Ja, der var nogen, der var bedre til, end jeg var. Og så har vi set, at du har lavet en ny bog, der hedder Styr på klassen. Og det har vi jo allerede snakket lidt om, men hvis du vil fortælle lidt om, hvad den bog gør, kunne være interessant. Det er meget spændende. Ja. Jamen, Styr på klassen er jo en konsekvens af, at... En lidt længere forklaring, men en konsekvens af, at der er stadig mere uro i de danske klasser. Vi troede, det toppede engang i 70'erne og 80'erne, men det gør det ikke. Det bliver faktisk værre og værre. Og det er ikke fordi, jeg melder fanden på væggen, det er fordi, sådan er det. Du må gerne vise den, så man tydeligt kan se den. Styr på klassen. Det startede jo i den her omgang vel i 2010 med de nationale test og så videre, som skabte sådan lidt uro. Aldrig har været en stor succes. Gode grunde, det er alt for svært. Altså at teste et 8-års barn for... hvad betyder kompetence, eller højbrynet, eller sådan noget. Altså, jeg tager mig så ud og tænker, hvad er de gang i? Altså, er de ude på at gøre børnene kede af det, eller gøre det tabere, eller hvad sker der lige her? Ikke? Altså, bare det at teste børnene i det. Altså, så tænker børnene, det skal de så, siden de bliver spurgt om det, så skal de jo kunne det. Altså, det er helt forkert. Nå, lille nedgang. Når børn bliver konfronteret med noget, de ikke kan, forstå, så bliver de urolige. Apropos det, vi snakker om før. Ja, ja. 2012, loven om inklusion. Kæmpe stor ting. Det bliver, altså, der kommer børn ind, som har autisme og ADHD og alle de der diagnoser der. Ikke? Men i hvert fald har problemer, skal man ikke sige det. Problembørn, hvis man kan sige det. Det er lidt kedeligt at sige det på. Men altså børn, som på en eller anden måde er uafklaret. Har skabt en, ja det ved I jo, har skabt en forfærdelig ballade i den danske folkeskole. Og selvom det er 7 år siden, gør det stadigvæk. Ja. 4 ud af 5 lærere føler sig stadigvæk 7 år efter ikke parat, eller føler sig ikke uddannet til at kunne håndtere den slags, den type elever. Ja. 7 år efter. Ja. Wow. Det må jeg sige, det er dårligt forberedt. Det er dårligt tegnet. Det er ikke velfunderet.
Så kommer folkeskoleloven 2014, som også er sådan en strammer ting. Nu strammer vi det faglige greb i hvert fald, ikke? Længere tid i skole, og, altså mere ufrihed. Også noget med bevægelsen, det viser sig, at der er ikke kommet mere bevægelser derude, når man sådan læser udtalelserne fra læger osv. Den slags ting har de sidste 10 år gjort, at der er kommet stadig større pres på folkeskolen og på folkeskolelærerne. De kan ikke styre klassen. Bare én elev, som er besværlig, kan jo ødelægge det for en hel klasse på 25. Ja. Så har jeg så skrevet en bog her, som er skrevet på baggrund af mine egne erfaringer i den danske folkeskole. Gennem mange, mange år. Og det er ikke sådan en halleluja-bog, og nu skal I bare gøre sådan, og altså, nu skal I være, det er skrevet på baggrund af hårdt slid og en masse nedture for mig selv. Ja. Også opture. Men altså, jeg er ikke, skriver jeg også i et af kapitlerne, jeg er ikke den fødte lærer. Jeg har lavet masser af dumheder selv overfor eleverne, og kunne ikke finde ud af det, også fordi jeg ikke havde børn i første omgang selv, ikke, og så videre. Så jeg måtte lære det på den hårde måde. Og der er en masse, det der er specielt i den her, det er, at der er en masse øvelser. Så det er ikke bare sådan en pædagogisk, didaktisk gennemgang af forskellige teorier og så videre, det ser fint og så. Men det er, du læser om noget, at indlede en sektion, slår lige op på, okay, godt, hvordan gør man det? Praktik, hvordan gør du så rent faktisk? Ja. Ikke? Træning, træning, træning. Ja. Og det er sådan set det, der er specielt ved den her. Hvad har vi så her? Så har vi. Hvor mange år har du været folkeskolelærer? Det har jeg vel været. Altså, jeg blev uddannet for 40 år siden. Okay, ja. Og jeg har været praktiseret i halvdelen af tiden. Ja. Det vil jeg tro. Fastansat nogle år forskellige steder og vikar, ja, privatskoler, folkeskoler, alt muligt har jeg prøvet. Også specialundervisningsinstitutioner har jeg også prøvet. Rigtig vanskelige børn. Ja. Jeg har prøvet rigtig mange ting. Var du så sådan en lærer, ligesom Kim Larsen, der bare tog sin guitar frem? Eller? Yeah. Det var jeg også. Okay. Det var jeg også. Men der skal jo mere til. Det tror jeg også. Det skal der jo. Det skal der jo. Men den er altså virkelig baseret på din egen virkelige erfaring, og ja, det er det. Hvad altså, sker omkring ja, og, dig. Ja. Og altså, hvad gør man, hvis man siger til børnene, hvad sidder og sætter jer ned, og de så ikke gør det? Hvad gør man så? Og så råber de et eller andet ukvemsord efter en, ikke? Jeg vil ikke også nævne, hvad det kunne være, men altså, det er jo meget på måde, må jeg lige vil sige. Ja. At man får alt muligt skidt i hovedet som lærer nu, ikke? Ja. Og i gamle dage, der var det meget nemt, der fik de bare et par flade, og så var den gedbarberet, ikke? Ja. Det kan man heldigvis ikke mere. Ja. Men det løste jo problemet i første omgang, ja, ikke? Så man bliver nødt til at kunne nogle andre ting nu til dags. Hvad gør man, når de ikke har spist ordentligt, eller de hopper rundt på stole og borde? Hvad gør man, når man kommer ind, og halvdelen af klassen stadigvæk er ude i frikvarteret? Der er rigtig, rigtig mange ting. Og der starter jeg igen helt fra bunden af. Ja. Altså, jeg har faktisk lavet en styr på klassen trappe, læsetrappe, så lidt. Altså, okay, fantastisk. Altså, hele taget kunne være til stede i rummet. Ja. Altså, jeg tror, det første kapitel, nu det første kapitel, det er, være til stede i rummet. Altså, hvordan tager du ansvar for det rum, du er i? Nå, du kan være, du skal rydde lidt op og sætte bordene på plads og sådan. Okay, nu er du ligesom herre i dit eget kongerige. Altså, det kunne være noget af den aller laveste niveau. Det kunne bare være at kunne være til stede i sit eget rum. Ja. Og føle, at det er ens rum. Ikke? Ja. Hvad gør man så, når børnene de kommer ind? Jamen, det kunne så være, at man i stedet for, at man var den sidste, der kom ind, så er det ligesom børnene, der har overtaget rummet. Ja. Man kunne være den første. Ja. Det kunne godt være, at der gik lidt af ens dyrebare frikvarter, og den sidste slurk kaffe. Det er der
Det er der så ikke noget at gøre ved. Man er den første til stede, hilser på børnene, det kommer ind. Igen, kontrol. Ja. På den gode måde. Ikke? Ja, altså, ja, ja. Styr klassen på den gode måde. Ikke? Ja. Børnene kommer ind. Du er in control af rummet. Ja. De kommer ind, du hilser på dem måske med hånds. Giv dem hånden, eller lige klapper dem på skulderen, eller kommer med en sød bemærkning. Eller, altså den slags ting, og den slags fif er der hundredvis af. Det bliver stille og roligt, altså stille og roligt sværere og sværere og sværere. Det ender så med, at bogen ender så med, hvad gør man ved voldelig overfald? Og, altså, ja, altså, den virkelig voldsom, den er meget virkelig. Virkelig ja, voldsom ja, ting. Ja. Ikke? Men man skulle helst ikke komme dertil overhovedet. Nej. Så vi bygger det stille og roligt op. Masser af øvelser, og princippet er, at man går ikke videre med en øvelse, før man kan den forrige. Ja, ja. Igen, fuldstændig samme tankegang. Men vi bygger ikke vores hus på sandgrund, som Jesus engang sagde. Det skal ikke blive religiøs på den måde, men at vi bygger det på stengrund. Ikke? Ja. Hele tiden. Ja, ja. Ja, men den er meget spændende, synes jeg, fordi at der, det er jo også det der med at sige de der ting ud, fordi at det bliver sådan lidt sådan det, der er mange ting, det er jo ikke tabu, men man taler ikke rigtigt om det, man har ikke, man, jeg synes ikke man hører lærernes beretninger nok, og jeg synes ikke der bliver gjort noget sådan konkret for at hjælpe lærerne, for jeg synes lærerne har en meget svær position i vores samfund. Jeg misunder dem ikke i øjeblikket. Nej. Det må jeg sige. Prøv at læse Folkeskolefagbladet. Der er beretninger i øjeblikket, som man tager sig til hovedet. Ja. Altså det er ikke rart at læse, det må jeg sige. Ja. Det er hårdt. Og det er, fordi de mangler sådan noget her. Ja. Og fordi, at børnene er forkert ernærede, så får de også, undskyld mig, knald i hovedet. Altså, de er forkert ernæret jo. De er også forkert ernæret, nogle af dem, og så videre. Jamen altså, der er mange ting. Man skal virkelig have den fulde palette for at kunne løse det problem der. Ja. Og så kan vi lige vende tilbage til sund mad igen. Ikke? Altså hvis nu det var blevet indført for nogle år siden med daglig sund mad for alle skolebørn, så var der en stor del af de problemer, der var ikke eksisterende nu. Ja. Men politikerne var ikke klar over, at det er så vigtig en ting, at man får ordentligt med. Så det blev bare sløjfet. Det var lidt for besværligt. Der kom noget i vejen, og der var sådan... Så sløjfede man det og tænkte, nej, de skulle bare vide, at rigtig mange af de problemer, vi har nu, de kunne være løst ved at have indført den her gratis, sunde madordning, som var op at vinde her for en 4-5 år siden. Som så bare sløjfede igen. Vi var så tæt på, ikke? Ja, ja. Så må vi så prøve at reparere os ud af det igen, ikke? Men altså... Nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder, ham kokken i England. Jeg er ikke så god til at huske. Jamie Oliver. Ja, Oliver. Han har jo virkelig, virkelig, virkelig kæmpet for de engelske skolebørn. Ja, og det er endnu værre. Ja. Det der foregår derovre, det er endnu værre. Ja. Altså, det er jo sådan, at i England, nu snakker jeg ikke skolebørn, men i England, der er... hver anden person overvægtet. Ja. Hver anden. Ja. Det vil sige, det er normen nu. Ikke? Og vi kan vælge mellem alt slags mad i vores lande. Altså, det må jo være noget op i hovedet. Ja. Så det er frygteligt, ja. Jeg ved at komme igennem det hele, tror jeg. Ja. Der er jo mange ting, man kan. Der er jo virkelig mange spændende ting. Så vil jeg spørge sjovt til sådan, altså er det egentlig måske bare, at hvis nu du skulle vælge, så er du kommet ind i sådan en masse ting, fordi du bare involverer dig i alt muligt, men ville du allerhelst måske bare være musiker? Hasse! Altså jeg vil sige det på den måde, at du rammer hovedet på sømmet mere end du egentlig tror, fordi jeg er jo musiker. Det kunne vi se, da vi var hernede sidst. Jeg er jo kreativ menneske, det er jeg jo. Ja. Og jeg bruger mere og mere tid på musik, og det bliver jeg nødt til, hvis jeg skal være tro mod mig selv også. Ja, ja. Selv i min høje alder her, så prøver jeg faktisk at lave musik nu, og komme ud på forskellige medier, og bruge meget tid på det, at slå igennem og sådan nogle ting. Ikke? Det, ja. Det gør jeg faktisk mere og mere. Men jeg kan jo ikke svigte det, som jeg har startet her. Det kan jeg jo ikke, og det har jeg heller ikke lyst til.
Ja. Så jeg er, men jeg har gjort det på den måde, at jeg har uddannet andre folk, som nu kan lave det, som jeg har gjort tidligere, altså være instruktør og sådan nogle ting. Jeg har to meget, meget dygtige instruktører. Meget, rigtig, rigtig dygtige. Og de klarer jo alt det der, som jeg skulle rejse til Jylland tidligere, og jeg ved ikke hvad, det slipper jeg fra nu, ikke? Ja. Og jeg er stadigvæk den eneste, der skriver, fordi det kræver altså lidt at kunne sætte sig ind i alt det her, alle de lyde her, kunne skrive, ja, det er en længere forklaring, men det... Ja, de har også en meget sådan, din følelse i dem, ja, eller din måde, ja, og både ja, det humoren og, i dem også. Ja, og så at kunne overskue, altså når man skriver bøger, så skal man jo kunne, på den her måde, så hver gang, hver eneste ord skal jo overvejes. Kan jeg bruge det ord her, fordi at det bliver introduceret på læsertrappen? Nej, det kommer først på et senere trin. Det kan jeg ikke bruge det. Ja. Altså det skal man jo have fuldstændig tjek på i hovedet. Ja, ja. Og det kan andre folk ikke gøre i første omgang. Man kan selvfølgelig lære det. Men indtil videre er det kun mig, der gør det. Ja. Og jeg er også den eneste, der laver musikken. Så, men altså planen er, at andre skal begynde at skrive på et tidspunkt. Ja. Altså det er det. Altså, jeg ser ikke mig selv som den eneste, der kan hitte ud af det her. Min ældste datter tog straks her, da vi har brugt det i mange år, så tog hun simpelthen, at man måtte kunne få en liste over de der ord. Ja, ja. Så gik hun hen også på computeren og fandt en liste over alle de her lydrette ord, og så gik hun i gang med at skrive en bog til sin lillebror. Ja, så det er jo sådan noget, hvor du starter en masse ting jo i Danmark på den måde. Ikke? Så.